Nej, hallo. Det er mig, Uno. Uno er færdig. Jeg synes ikke rigtig, vi fylder det spil. Gå ned. Gå ned mere. Stop. Hvad er den hurtigste måde at smide pinsemænd i havet? Så er med ud af badet og sige, ånden er over dig. Den hurtigste måde at åbne en pinsemænd. Syv. Og syv. En håndlæg, der gik forbi en øl uden at drikke. Jeg gør, at ingen af jer gør noget. Og så vil jeg to, der bytter vej. Jeg skal gå i hak. Jeg skyder Syvski i hovedet. Hej, jeg heter Katrin. Jeg går på ALTC, som Højskolen til KFS, som står for Ledertræningscenter. Som du ser på Diana, så er eneste føringerskolen, og vi ordentligt har mere føringer komme. Så du gjør det video til tikkene. Gjerne fortæller dig en trutja grunn til hvor jeg hadde tid kunne omvokse ferie og hente højskolen. Den første grunden at en lydel fællesskaper. Det gjør mulighet til at komme djupt i relationer med andre mennesker. Men det gjør også mulighet til at komme djupt i relationer til det selv. En djupere, intense fællesskaper gjør ikke bare til at lære hende at kende, men til at lære det selv vel at kende. Så det er den første grunden, en lydel intense fællesskaper. Vi er 11 nærmere. Næste grunden at du til mulighed for at du kan arbejde trolig nek for dig selv. Du er større personlig mening i skolen, og der vil lagt nek detter at man tårer at hygge sig selv og tårer at arbejde med sig selv. Det gjør til dømes i løslutrening her vi virkelig hygge dere selv og vende blikket inn etter. Den tredje grunden at det er en skole som ikke bare legger det av teori, bibel og kunnskap, men også legger det av det praktiske. Så vi tar almindelig fag som bibellærer og troerlærer og så videre. Men vi tar også viker her som fer ut av studenterskoler, ut og her som man ikke føler seg så sikre. Vi tar religionsstummer, her vi forteller om okkar vittnesbord. Vi vidger studenterskoler som her vi tar og standa og bjøker hva og vilja ta seg folk om Jesus. Og vi vidger KFS-bølger, så vi oppmuntrer og annars bare hjelper vi tog som vi tar. Så tredje grunden at det ikke bare er teori, men det er også en praksis. Ja. Jeg har en lærer som gjerne vil lukke seg til Vittikon. Han heter Frank Christensen. Hej, vi vil have flere færinger på LTC. Vi elsker færinger. Vi skal have en afløser for Katrin, når hun forlader os. Kom hit til os. Var det godt nok? Det var godt nok. Tak, Frank. Farvel herfra. Omvokse for LTC.